Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depez. Her er vi fat i en super fed taske, lavet den her flotte armegrønne farve. Farven chancerer lidt, og skinnet er lavet i vaskebøffelskin. Den kan fint bruges som en klods, lige som den er her, med lynlåslomme foran og en lynlås op i toppen. Indeni har vi to forskellige skulderremme, der følger med, som man bruger som crossover. Den ene skulderrem er også i grøn skin, men hvor der er huller her, hvor der så sidder guldnistre på rundt omkring, eller nitter rundt. Den anden er en helt almindelig grøn skulderrem, som følger med. Inden i tasken er der lynlåslomme på den ene side, og små lommer på den anden side. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.